кафе, бум-бум, Алия вторая. Forskellige farver som i regnbue. De er blevet psykisk syre i lejestue. Humør svinger, hul om hej, huslæg, yeah. Ved ikke helt hvad de vil med mig nu. Prøver bare hurtigt finde en vej ud. Så jeg jetsetter, lad mig rejse ud, yeah, yeah. Jeg kom lige fra bunden, men jeg stablede op. Fik nogle idéer til gamble op. Beløber de, løber de stablede op. Rejser en weekend til Babylon. Young G, kan du være af? Appetit der er nok af. Lav din penge og så slap af. Lav din penge og så slap af. Jeg ikke så, der er for meget at tænke på. Mamma vågner, hun hører den ekko. Tjæller og komisk ejs. Forskellige farver som i regnbue. De er blevet psykisk syre i lejestue. Humør svinger, hul om hej, huslæg, yeah. Ved ikke helt, hvad de vil med mig nu. Prøver bare hurtigt finde en vej ud. Så jeg jetsetter, lad mig rejse ud, yeah, yeah. Fætter han rykker niveau på niveau, han får ikke nok. Fætter han hallucineret hver dag, så nu er det stop. Brummer fik 3 down på 6 måneder. Kunne ikke stå stille som chick, så han blev hurtigere. Fik stab i lom eller hul i, og så min terminator, han er i murderer. Ikke blandt familie med forretning, men forretning gør der kommer skies. Sagde til brummen, at jeg hele vejen, så han viste mig den lette vej. Og det kan kun gå opad, så med holdet normal. Hvis det nu kan gå galt, er der sat i nyklæg. Tjæller kun min skies. Forskellige farver som i regnbue. De er blevet psykisk syre i lejestue. Humør svinger, hul om hej, huslæg, yeah. Ved ikke helt hvad de vil med mig nu. Prøver bare hurtigt finde en vej ud. Så jeg jetsetter, lad mig rejse ud, yeah, yeah. Vi vækker for.